네. 야, 또 보니. 뭐, 하, 안 하셔, 이미? Vi kommer lige ind i det tidspunkt, hvor Anders har kastet første kuglen. Vi har meget, meget kort tid fra det tidspunkt, hvor vi får at vide, hvilken bane der skal spilles på, til at nå ud til den. Så derfor kommer vi meget tit på, som lige i starten af en runde. Anders tæller netop rundt om den tunesiske kugle. Skal lige verificere, som de fik skubbet deres egen kugle nok. Flot skud af Emil. Grisen går ud af banen. Så en blank ende. Anders, godt lagt. Fint skud af Tunesien.
den efter noget god plads til Anders kan lægge ned. Lagt Anders. 20 cm penge fra grisen. Tunesien skyder igen og rammer. Fantastisk slagt, Anders. Tredje gode læg i denne runde. Tunesien har tre kugler tilbage. Emil har også tre. Kommer et skud, der rammer. Jeg tror, den danske kugle bliver i pointet. Flot indlæg fra Tunesien. Kom så, Emil. Jeg siger to. Danmark har også to kvindehold med. Den ene, den bliver streamet her på siden. Og den anden kan ses via Sport Live. Tak, Emil. Sådan.
Endnu et fint tunesisk indlæg. Et point til Danmark. Danmark fører 1-0. Desværre ramt den sten, der sender Anders' kugle godt ud mod hjørnefladen. The score right now is 1 point for Denmark, 0 for Tunisia. Tunesisk indlæg. Efter der er også muligheden for en kontra. Og Tunesien piller den fint. Tunesien bliver på banen. Anders og Skruen ryger ud. Godt lagt, Anders. Den er ikke helt inde, men den ligger jo rigtig godt, hvor den gør. Fantastisk indlæg af Emil. Få centimeter fra grisen. The score right now is
1 point for Denmark, 0 for Tunisia. Ja, det er et suverænt godt spørgsmål med, hvorfor tallene er røde på indholdsvis 1 og 7. Og det er en oplysning, som jeg ikke har undersøgt nærmere. Men jeg gætter på, at 7 det er fordi det er halvvejs. Og 1 det er fordi det er startpointet. Flot lagt med Emil. Tunesien sender yderligere et skud ved siden af. Tunesien har et point, eller en kugle tilbage. Emil har også en kugle tilbage. Grisen går ud, og Danmark får et point, fordi Emil havde en kugle tilbage på hånden. Stillingen er nu 2-0 til Danmark. 1 point for Danmark. So now the score is 2 points for Denmark and 0 for Tunisia. Fantastisk læg af Anders igen. Ser ud til at blive god. Godt lagt af Anders.
Birgit, yes, it's possible to zoom a little more, but in that case you will lose either you will lose the player. I can't see how the ball is thrown. Godt skud fra Tunesien. Fint lagt af Emil. Den kommer ikke helt ind i mål. Når jeg tilsvarende indlæg ned og låse den anden tunesiske kugle, vil det være godt. Lagt dem i. Tunesien har dog mange kugler tilbage at gøre med. Tunesien går efter at skyde den danske. Og her rammer. Det er netop nok. Vi lægger en mere ind. Fint lagt af Emil. Så den tunesiske skytte indlægger, der skal i gang. Matematikken er jo, at hvis Tunesien først får den her væk, og så den anden, som Emil har ude til venstre, så ligger Tunesien med en del point. Fint skud. Jeg kan ikke helt se, om de ligger med 2 point nu, eller om de kun har 1. Det bliver et indlæg. Mm.
3 point til Tunesien. Tunesien bringer sig hermed foran 3-2. 3 points for Tunisia. Tunisia is in the lead. 3 points for Tunisia. And Denmark has 2. The score right now is 3 points for Tunisia and 2 points for Denmark. Joseph, you have to put in the Danish flag and not the Norwegian. But thank you for writing the result. Bjarne. Flot tunesisk skud igen. Godt lagt. Og yderligere et flot skud. Tunesien svarer flot igen med yderligere et perfekt skud. Det er den tunesiske indlægger, der skal skyde. Og det gør han jo ganske skud med det. Thank you.
har to kunder, og Tunesien har en. Bravo, Emil. Sådan det skal gøres. Skud igen. Så har Emil en kugle tilbage. Skulle helst blive netter. Fantastisk godt der, Emil. Tre perfekte indlæg fra Emil. Oven på den fantastiske runde står den 3-3. Og Anders fortsætter med de flotte runder. Right now the score is 3 points for each team. Tunesien skyder og bringer sig selv i point. Anders lige op og ned af grisen. Man kan nok godt forvente, at grisen ryger ud her nu. Det er ikke tit, der sker, at tuneser får sådan en kugle ved siden af. Men det kan lade sig gøre. Ja.
jeg tror, vi er ude på omkring 12,5. Og grisen er sendt ud til tilskuerne. Ellers flot skud af Tunesien. Danmark starter jo denne runde, fordi at vi får ikke point runden før. Fantastisk slagt ind af Anders igen. Så godt læg af Tunesien. Og den bliver lige en kende kort. Men det er jo bestemt en kugle, der kan arbejdes med. Fint skud af Tunesien. Både skudkuglen og den, der blev skudt væk, røg ud af banen. Emil rammer ved siden af, men får taget grisen i stedet. Så endnu en blank ende. Stillingen er stadig 3-3. The score is still 3 points for Denmark and 3 points for Tunisia.
Anders' kugle triller lidt for langt. Det havde været rart, hvis den var stoppet en par numre tidligere. Tunesiens kugle løber også langt. Den blev så muligvis lidt for kort. Den blev for kort, ser det ud til på deres kropssprog. Og så slår den så skævt. Det er åbenbart et område, der ser væsen, at der er sværere, end det ser ud til. Når vi nu har fire indlægskugler, der alle sammen ikke når helt i mål. Tunesien vælger at tusche deres ene kugle ind. Hvilket jo kan være ganske smart. Flot skud af Emil. Desværre ryger grisen ud endnu en gang. Herover der også var mulighed for en håndfuld danske point. Stillingen er stadig 3-3. The jack got out of lane another time again, so the score is still 3 points to each team. Sådan, Anders. Super godt lagt. Her i 8-delsfinalerne, der spilles på tid. 60 minutter plus 2 runder. Godt skud af Tunesien. Thank you.
The score is 3 points for Denmark, 3 points for Tunisia. Igen er fint skud. Når jeg kan komme til det, så justerer jeg lige kameraet, så vi kan få Emils kugle med i billedet. Kuglen hænger fast i den tunesiske holdspillers hånd. Anders er suveræn på lægene her i dag. Det er meget, meget få, som ikke bare ligger lige, hvor de skal. Tunesien skyder, men får ikke Anders' kugle væk. Tunesien har to kugler tilbage på hånden. Her får vi til et flot indlæg. Den er toppen. Danmark har stadig to kugler tilbage, så de kan roligt tage et skud. Tunesien har en. Det var et velvalgt tidspunkt. Thank you.
gymnasium for skudt ved siden af, i et håb om bare at søge den kov. Mulighederne er fuldt åbne for, at Danmark kan få 3 point ud af det her. Kom så, Anders. Ind med den. Super læg, Anders. 3 point til Danmark i denne runde. Stillingen nu 6-3 til Danmark. 3 points for Danmark in this round. This score is now 6 points for Danmark. 3 points for Tunisia. Anders får lagt så få centimeter bag grisen. Jeg tror, vi har fået presset Tunesien. Godt skud fra Tunesien. Ej, hvor er det ærgerligt. Topper lige grisen. Og Emil ryger bordet. Det betyder, at så skal Anders slække en ny god kugle. Tunesien har desværre mange kugler at gøre med.
Den er på banen. Jeg tror ikke helt, han nåede så tæt, som Anders egentlig havde drømt om. Stadig en lille meter god plads ind til grisen. Godt indlæg fra Tunesien. Godt skud, Emil. Tunesien har tre kugler tilbage på hånden. Så de kan maksimalt få tre point i denne runde. Oops. Den bliver svær at få mere end to point ud af. Et godt indlæg af Tunesien. Scoren herude i halen lige nu. Der er 6 point til Danmark. 3 point til Tunesien. Og Anders havde en kugle på hånden, som jeg lige havde misset. Her hvor jeg troede, at Tunesien havde frit indlæg til mange point. Hvor er det flot lagt, Anders. Så har den tunesiske skytte en opgave. Han skal ud og fjerne den danske kugle. Der lød slutfløjtet. Det betyder, at der er to runder tilbage. Et point til Tunesien i denne runde. Danmark fører 6-4. One point for Tunisia in this round. The score is right now 6 points for Danmark, 4 points for Tunisia.
Flot indlæg af Tunesien. Yes, the time is off right now. Only two rounds back. Stor entusiasme ude hos tilskuerne. Godt skud af Emil. Begge kugler ud af banen. Godt lagt, Anders. Den ligger godt. Flot skud af Tunesien. Begge kugler ud af banen, så Tunesien tør til at lægge ind. Fint indlæg af Tunesien. Emil går ned for at skyde den. Lad os håbe på en karo i denne omgang. Bestil. Det vender denne runde. Tunesien går så ned for at skyde. Jeg gætter på, at de satser på det samme. The score right now is 6 points for Denmark, 4 points for Tunisia. Tunesien får skudt den danske kugle ud af banen og bliver på banen, men efterlader god plads til Anders. Fint lagt af Anders. Ja, Søren, jeg skal nok prøve at bestille et par karoer mere, når det bliver nødvendigt.
برافو عليك يا رشيد، برافو عليك، صحيح حلو صحيح. Fint skud af Tunesien. Den danske kugle blå på banen helt nede ved hjørnefladet. Kom udenom. Tunesien har en kugle tilbage. Emil har en kugle tilbage. Og det ligner Emil skyder. Kom med godt skud, Emil. Og den er ramt. Den danske kugle ligger i point. Tunesien har en kugle tilbage. Jeg tror, vi er ude i, at jeg skal have fat i et længere målbånd. Det er Tunesien gerne vil vide. Og der bliver kaldt på dommeren. De vil gerne vide, hvad for en af de to, der ligger. Den ene ligger helt nede ved hjørnefladet hernede ved mig. Den anden ligger ude ved snoren. Og vi skal have dommeren på med målbånd, der er langt nok. Vi kan ikke se den danske kugle. The score right now is 6 points for Denmark. And 4 points for Tunisia. Det er den tunesiske kugle, der ligger 4. Wow, der ligger 3'er. Det vil sige, at Tunesien kan gå ind og skyde den danske kugle. Og har dermed mulighed for at lave 3 point. Tunesien skyder den danske kugle ud af banen, ruller selv ud af banen og får 2 point ud af det. Stillingen er 6-6, her inden vi går ind i sidste runde. Two points for Tunisia in this round. The score is 6 points for Tunisia, 6 points for Denmark. And this is the final round. Tunesien kaster grisen for langt. Danmark vil godt have den lidt længere, derfor bliver ringen rykket baglæns.
The score right now is 6 points for Denmark and 6 points for Tunisia. Samtidig lige skubbet grisen en lille smule, så der er bedre plads i forhold til den tunesiske. Skud, der får pillet den danske kugle ud af banen, og selv Bjørk på banen. Danske kugle er i hus. Det er spændende at se, om det bliver et skud eller et læg, der kommer nu. Der er option for begge dele. Det bliver et indlæg. Får skubbet lidt til deres egen. Store spørgsmål er, om det er nok. Kropssproget indikerer, det er nok. Han også er Emil er på ingen måde sikker på det, så der skal lige måles en tur. Havde den bare lige fået grisen nogle centimeter med, havde den danske kugle ligget to, eller den anden danske kugle ligget to.
Tunesien har 3 kugler tilbage. Danmark har også 3 kugler tilbage. Det er Emil, der har dem. Vi skal de to tunesiske spillere ud og konferere med deres coach. Stillingen lige nu, den er 6-6. Særlig godt. Så den tunesiske skytte tilbage med 2. The score right now is 6 points for Denmark and 6 points for Tunisia. Tunesien sender Gris ud af banen. Og vi får endnu en runde. The score is still 6 to Denmark, 6 to Tunisia. Stillingen er stadig 6-6. Og vi tager lige en tredje ekstra runde. Tunesisk indlæg. Så tror jeg godt, vi kan blive enige om, at vi gerne vil bestille en karo. Skud af Emil. Den tunesiske kugle bliver på banen, mens Emil løber ud. Double mix starts at 2 o'clock. Sådan, Anders. Godt lagt.
Wartan Kwadrat Gokok Monsieur Mix. Dépêchez-vous de manger si vous rejouez en mixte. Début de partie à 14h. Tunesisk skud. Begge kugler bliver på vanen. Så vil jeg fortælle jer, at næste runde starter kl. 14. Og hvis I lige skal have en sandwich på en pølse eller en lille øl, så er der mulighed for, at I er på tænker. Næste runde, som er kvartfinalerne i mix, kl. 14. Sådan, Anders. Fantastisk lagt. God fokus. Der bliver i området. Gestus fra Tunesien, der lige markerer grisen, og efter Anders flytter den minimalt. Endnu et flot skud fra Tunesien. Tunesiske skytte ikke flere kugler tilbage. Emil har 2 kugler tilbage, og tunesiske indlægger har 2 kugler tilbage. Tæt på, og alligevel ikke så mange runder, hvor det grisen går skudt ud.
godt kæmpet af Danmark, godt hævet med derude omkring. Vi vender tilbage med nogle flere kampe fra mixduplerne her klokken 2. Så følg med igen derfra.